Før i tiden snakkede man om Skiborgens to små årlige og to store årlige raserianfald. Jeg tror ikke, jeg er mere hissig end andre mennesker, men når man hele dagen, hver dag, året igennem, bliver ved med at få problemer og ikke kan komme af. Altså, jeg har jo ikke nogen at give videre til. Det stopper her i denne stol. Så på et eller andet tidspunkt bliver der lavet så meget op, så man skal af med noget. Og det sidste af de helt store raserianfald, det foregik i Assens Havn. Det var før, vi havde fået skolen. Og det var sådan en dag, hvor der var en, der skulle male vores jolle, og det havde han fået gjort. Og bagefter var der så en, der spildte en bølle rød mønje lige ud over den. Og så fortsatte dagen på den måde. Det var ligegyldigt, hvad djævelen sken og ben de lavede, så gik det galt. Og der ved 2:30 tiden om eftermiddagen, der samlede jeg dem og så sagde, så er det godt. Så er det godt. Nu holder vi et kvarters pause. Du går op til bæren og køber to lavkager. Og du går hen og laver kakao hen i kabysen. Og jeg går ned og skumler. Og når der er gået en halv time, så mødes vi. Så drikker vi kakao, spiser lavkage. Og så begynder vi på en frisk. Og så slapper vi helt af. Du kan ikke tage mere. Er det forstået? Og jeg har vel været i et kvarter nede i lokalet. Akter. Så kunne jeg lugte kakaoen. Så sagde jeg, Nielsen, nu slapper du helt af. Du går ikke op i den kabys, Nielsen. Du går stille og roligt ned på banjen og venter på, at kakaoen kommer, så drikker du den, uanset hvordan i helvede den smager. Og så gik jeg ned på banjen, og jeg kunne sådan mærke adrenalinproduktionen. Den steg. Rystelser. Og til sidst så var der sådan en indre stemme, der sagde, Nielsen, du holder dig helt væk fra det her kakaogilde. Du går ned til dig selv, så tager du en pive tobak og en gammel dansk og slapper af. Du skal ikke se flere unger i dag, så går det galt. Da jeg så gik op for banjen, kom ham med lavkagen. Jeg behøver ikke at forklare, hvad der skete, men så eksploderede jeg. Jeg gik fuldstændig aldeles amok, knækkede min pibe, kylede den i dækket, meddelte ungerne, de var mønstret af, færdig, og den voksne styrmanden sendte hjem, jeg kunne færdig. Strøg ned på lokalet og begyndte at pakke en kuffert. Jeg kunne ganske simpelthen ikke tage mere. Nu står mit korøje ud til dækket åbent. Jeg kunne godt høre, der var nogen, der læste rundt derop. Og jeg var ligeglad. Jeg kom for 7 kirkesovn, det rørte mig en pind, jeg var færdig. Ikke se barn mere hele mit liv, medmindre de var hængt. Så sker der det, at så kommer der sådan en lille snobbet unge. Det er klart, de sætter jo altid den mindste ned, ikke? Så han stiller sådan hen i døren og siger, du skipper, var der ikke noget med en gammel dansk? Og så gav jeg ham sådan et los bag i, så han uden at røre trappen røg helt op på dækket igen. Og så kommer det helt vidunderlige, da jeg hørte de andre viskende derop sige til ham, hvad skete der? Og så svarer ungen, venner, det var sådan cirka et kvarter for tidligt. Jeg mener, så er sådan en raserianfald helt over, ikke? Så er der kun én ting at gøre, det er at sætte sig ned og smågrine, og så sige til sig selv, din idiot, ikke? Så fik vi så vores popper en kakao. Resterne af lavkassen.